seek for change instantly. Naming the name, the how and the where, continuing bonds. What was and what is has been joined at the hip. I sneak out alive for everyone. Ruffled up hair, our own afterlife. You know that you made a heartbreaking sound that I doubt that'll fade. Material veins mirror the trace of not having left, saying they know it is pulling the nose of a plane in a stall. It's good to have the option. To have. It's good to have the option. It's good to have. A song I thought it was wrong to hum anything early as late, and only in sleep do you not take the bait. It's good to have. It's good to have the option. It's good to have. Tusind tak for sangen og velkommen alle sammen. Christian Finde Christensen, Camilla Munk, Tobias Lange og Mugi Johnson. Tusind tak for musikken til jer tre. Christian, det er jo dig, der er Chorus Grant, og det her, den her sang, den er på dit andet album, der udkom for nylig, Space. Det er en fantastisk ro, der er ikke bare i det her nummer, men det er faktisk på hele albumet, der kører det her, den ro, og man bliver virkelig helt, man kommer helt ned. Mm-hmm. Hvor finder du den ro henne, når du skriver musik? Jamen, den finder jeg jo indeni, på en eller anden måde. Jeg tror, at det er også fordi, at musikken opstår i de mest rolige momenter, kan man sige, i løbet af et døgn eller en dag for mig. Ja. Så det er ikke som det måske meget var for os alle fire i gamle dage, hvor man står i et øvelokale og brager afsted. Men det er mere noget, der altså foregår hjemme i, hvad kan man sige, i ens meget personlige lille rum. Og så mødes vi om det bagefter. Mm. Og hvad kan man sige, mine venner her bidrager så vildt med stor kunde. Men er der også ro i så når da det blev indspillet det her album, var der fuldt roen med ind i indspillingstimerne der gik, eller
Er det sådan, I næsten ikke taler sammen, eller hvordan? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Undskyld, jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle gøre med det. Sådan. Det var vel egentlig ikke så roligt, fordi det foregik så hurtigt. Ja. Over en... En meget kort periode. Ja. Ja. Men det er klart, at noget som... At det som og det er også noget, jeg virkelig har lært af en af de her guys. Det er også noget med, jamen ligesom at ture og hvad kan man sige, at tage det roligt, og ikke at forsere. Mm. Men at det stadig kan være... At det stadig kan rykke og være dynamisk, selvom at det er, men hvis at man ligesom sidder lænet tilbage. Jeg er meget begejstret, det er anmelderne også. Jeg har ikke kunne finde nogen anmeldelser under 5 stjerner for det her album her. Hvordan føles det at få den nye album ud, og så blive så vel modtaget? Jamen, faktisk lidt surrealistisk for mig. Det har du regnet med eller? Nej, men virkelig, virkelig. Eller jeg havde regnet, jeg synes musikken er tætte. Ja. Men fordi jeg aldrig har prøvet det før, så virker det sådan helt som om, at det er, at ligesom om lidt, så stopper vi lejen, og så kommer de rigtige anmeldelser eller sådan, ikke? Ja, ja. Men så det føles virkelig godt, og jeg kan mærke, at det får også sådan musikalsk selvtillid af det, og... Ja, og nu det her oven i hatten. Too good to be true. Ja, yeah, it's almost too good. I pressematerialet til det her album, der står du, at sangene er inspireret fra en tur, du havde til USA, men også en rejse i sindet. Mm. Ja, det lyder også sådan meget psykedelisk på en eller anden måde, men det er det altså absolut ikke. Mm. Altså, det er en sund rejse på en eller anden måde. Ja. Jeg tror, at det som du refererer til der, det er, at det er rigtigt, at jeg havde faktisk en idé om, at jeg kunne godt tænke mig at lave et konceptalbum. Mm. Og noget af det, der fyldte allermest på det tidspunkt, det var, at jeg havde haft sådan nogle vidunderlige oplevelser, netop som du siger, i USA. Og det er der jo, det skulle lige til at sige, det jeg tror vi jo, der er rigtig mange, der går rundt og har det sådan. Mm. Det er jo sådan en ting, som ligesom alle synes er et eller andet romantisk og fantastisk. For det er jo for ferie, jeg mener, for nogen, men for dig bliver det musik? Eller? Ja, det kan man sige. Ja, egentlig er det jo sådan, som du siger. Altså, det er jo meget, mindre. Og så kan man sige, at den indre rejse kommer så også af, at når der så opstår nogle ting i ens liv eller i ens kæres liv, hvor man virkelig bliver udfordret, så er det, altså det kan på sin vis også beskrives som værende en rejse at komme igennem. Mm. De her ting og bearbejde dem og komme, hvad kan man sige, forhåbentlig styrket ud på den anden side af noget, der har været hårdt. Så det er også det, du har gjort med det her album. Det er en masse personlige ting også bearbejdet i virkeligheden. Ja, og det er det, jeg synes og håber, at det lykkedes, det er egentlig nogle meget personlige ting, men aldrig for privat til, at for eksempel, at jeg håber også, at du vil kunne, hvad kan man sige, se dig selv i det. Jeg var i hvert fald tæt på at synge med. det var godt, jeg ikke gjorde det. Jeg er så glad for, at du synes godt om det. Tusind tak, fordi I kom ind og spillede for os herinde i dag, og tak, fordi I kom.